Optager den? Jeg ved ikke, står der rig på skærmen? Ja. Så optager du. Du skal altså ikke bevæge den rundt så hurtigt. Det bliver så forvirrende at kigge på. Nej, det er fint, ja. Skal du egentlig have et stykke mere? Hvad? Lad mig lige prøve. Nej, jeg lader mig lige prøve. Lad lige være i to. Nej, giv mig nu mit kamera. Forsigtigt, det er altså et dyrt kamera. Du har ønsket dig mange gange, men hvad forestiller du dig? Jamen, det er fordi, at jeg synes, at jeg skal lave en dagbog. Og jeg er ikke særlig god til at skrive, som du ved, så hvorfor ikke bare optage det? I stedet for at lave en videodagbog. Sådan. Det er en god idé. Jeg kunne godt have brugt sådan et der kamera, dengang vi skulle filme i skolen. Ja. Vi havde gået de der virkelig gamle, kæmpe numre. Der er jo også sket meget inden for den udvikling. Nej. Han slog på kameraet. Nej, det synes jeg ikke er særlig smart. Altså, tror du ikke, du skal stoppe nu? Fordi du skal også filme i aften, når alle gæsterne kommer. Din far, han kommer jo også i aften. Det finder jeg optager bare videre i aften. Ja. Måske. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det her foregår, men jeg har tænkt mig at lave en videodagbog over mit liv. Og i dag har jeg fødselsdag, og det jeg fik i gave, det var så det her kamera her, som jeg sidder og snakker til. Ja, det var meget hyggeligt, og ja, så det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg ellers skal sige. Det er sådan, jeg synes det er spændende, at man skal sådan prøve at lave noget nyt her. Og ja, jeg ved ikke. Nå, men jeg tror, jeg smutter i seng nu. Godnat, du. Hvad fanden vil de send? Hvad fanden vil de send, mand? De mobber mig, de fucking mobber mig i dag. Jeg ved ikke, hvad de lavede, men de begyndte bare lige pludselig bare sådan sige dumme ting til mig og sådan noget. Hvad laver jeg? Fuck det. Selvfølgelig ikke, mand. Jeg kommer til at slå en af dem. Jeg kommer til at slå dem. Nu hader de mig alle sammen. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Fuck det, mand. Jeg sover på det. Min onkel har en pistol. Jeg ved, hvor den er. Og jeg ved, hvor ekstra nøglen er til huset, da jeg kommer ind. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tager efter den i aften. Det har stået på for lang tid. Jeg kan ikke mere.
Det vil jeg aldrig glemme. Tro mig.